interessen for spiludvikling, tror jeg egentlig stammer tilbage fra, da jeg sådan i 10. klasse lavede en opgave om, hvad kunne man blive, når man bestod, han har sagt. Min uddannelsesmæssige baggrund er en webintegrator og en datamatiker, og så har jeg en overbygning inden for iværksætteri. Efter altid at have været glad for videospil, og jeg spillede dem, siden jeg var helt lille, så virkede det som en oplagt ting. Jeg altid gerne ville ind for den industri, så jeg blev meget begejstret, da jeg fandt den uddannelse. Det at være producer hos Funny Factory er jo altså den nærmeste, hvad kan man sige, det nærmeste, man kan kalde det, det er jo sådan en form for projektleder. Det er mig, der står for at få projektet til at blive til et produkt, og står for planlægningen og står for at facilitere teamet. Jamen, altså min rolle som game programmer er, at jeg sidder og skriver koden til spil, hvilket vil sige logikken bag dig, der kører det hele. Altså jeg kan helt klart godt anbefale datamatikeren, hvis man har interessen i at bygge spil. Det specielle ved at være ved Funday Factory, udover det er bare at være i spilindustrien, så er det helt sikkert den kultur og det sammenhold, der er her. Vi er rigtig gode til at have det sjovt og grine sammen og af ting og også tage pis på hinanden. Jeg synes, vi går op i, både fra mellemledelsen og også fra ledelsen selv, går op i, at det skal være et godt sted at arbejde. De kompetencer, jeg har fået med mig fra uddannelsen af, som gavner mig mest i hverdagen, er helt sikkert den undervisning, vi har fået i selv at kunne løse de problemer og sådan ligesom undervise os selv. Og så er det også bare sjovt at arbejde med spil. Altså, vi laver ting, der i sidste ende skal være sjove for andre at interagere med. Så er det også okay, man har det sjovt, mens man gør det. Det kan man godt mærke på projektet.